Hej og velkommen til en lille specialudgave af Vinimportørens Lod. Jeg har længe søgt efter et Bourgognehus, som ville passe ind i min lille butik, og tror nu, at jeg har fundet et hus, som passer perfekt. En ung herre, 33 år, Vincent Ledi. Et lille hus på 2,6 hektar, laver 8.000 flasker vin, økologisk Bourgogne, frem til 2013, hvor han så arbejder biodynamisk herfra. Lige nu har jeg 3 vin hjemme til gennemsmagning 2011. Hans Bourgogne Côte de Nuit, og hans Sauvigny Le Bon og en Chauvet Le Bon, Le Beaumont, en enkelt marksvin. Det er vine, som kommer til at stå i den her kommer til at stå i 165 i butikken og 205 for de to andre. Og jeg er godt tilfreds med hvad jeg har smagt. En vin til 165 fra Bourgogne, som den her, hvad kan man forvente sig? Faktisk er det den mest tilbageholdende og den mest rustikke af de tre her. Den er, der er lag på lag af mørk, dyb frugt. Huset, altså Vincent Ledi, bruger ikke nye fade, så det er druen, der taler her, det er jorden, det er ekstremt koncentreret og meget, meget lavt udbytte. Han laver, det svinger mellem 1200 og 2400 flasker af dem, den her, og 1200 af de to her. Så laver han en topvin, som jeg ikke har hjemme endnu, den bliver muligvis også ekstremt dyr, hvor han laver 400 flasker. Og så laver han noget på Bourgogne Rouge, som kunne være lidt billigere, men det er udsolgt lige nu. Men lag på lag af mørke bær og jord og koncentreret frugt, ekstremt koncentreret. Men ikke sødt, ikke påtrængende, ikke klistret eller noget som helst. Pinot Noir frugt. En enormt seriøs vin, som et eller andet sted ville have godt af at ligge 5, måske 10 år. Det smager hammer godt nu. En god bøf eller et eller andet vil lige rette nogle kanter af, eller et år i kælderen, hvis man er syreforskrækket eller bange for massiv. Men elegant og super præcis frugt. Jeg er meget glad. Sauvigny Le Bon, 2 marker, skaber denne vin. Ja, jeg kan se, om jeg kan huske det, men den ene mark er 60 år gammel, og den anden er over 70 år gammel. En smule lysere i udtrykket, både i kuløren. Det er nok ikke så nemt at se, men men også i næsen mere fin, mere luftig, mere elegant. Men igen, samme, altså der er ingen tvivl om, det er samme vinmager, det her. Det er på en eller anden måde uhyggeligt koncentreret, men samtidig også super lækkert og blødt og og dufte til.
det er umiddelbart den mest tilgængelige vin, fordi den er lettere, den er mere lys i frugten, lidt mere hindbær, lidt mere jordbær. Men samtidig, man skal ikke være i tvivl om, at der er fuldstændig masser af syre, masser af frugt, masser af liv i den her vin. Det er super lækkert. Den har en eller anden sådan let floral tone også, som hæver den over den anden. Måske ikke nødvendigvis en decideret bedre vin som sådan. Den her er måske endda mere seriøs, mere, om 5-10 år, så kan det sgu godt være, at den her er på niveau. Men den vil nok aldrig opnå samme finhed som den her. Så det er lidt alt efter, hvad man bedst kan lide. En enkelt Max vin, Jury Le Bon, Le Bon Monde, 2011. Igen til 205 kroner. De holder samme pris. Jeg har sgu ikke... Jeg mener, jeg ikke styr på, hvor gammel vinstokken er her. Men Le Dy, Vincent Le Dy leder jord er dyr i Bourgogne, så han køber ikke det allerfineste marknavn eller et eller andet, men han søger marker i de lidt ydre områder, men perfekt liggende og god eksponering og med en fantastisk alder på stokkene, som gør, at han kan få noget ret koncentreret vin for de appellationer, han arbejder indenfor. Den her har lidt mere mere tobak, lidt mere altså lidt mere rund, lidt mere moden i udtrykket, mere måske også lidt orange skal og lidt ja. Godt spørgsmål. Faktisk søde, meget koncentreret sødt hindbær og lidt sådan lidt rips. Hvad ender mening. Den er muligvis endnu mere let drikkelig lige nu. Den har ekstrem blød frugt og fedme og syre og friskhed. Og det er super lækker Bourgogne, men igen, vi taler også Bourgogne, der gerne må få noget mere tid på bagen. Og det er dog ikke nogen skam at drikke det nu. Det smager hammer godt. Og jeg forestiller mig helt sikkert, at det er et hus, jeg skal forsøge at arbejde med. Kanon karakter og enorm dybde. Og 2011 er ikke verdens største overgang, så hvad den mand muligvis vil kunne lave i kæmpe år er ret vildt. Det er jeg imponeret over. Så jeg håber, at I vil tage godt imod det, når og hvis det nu engang kommer hjem. Jeg skal lige i gang med at forhandle lidt med ham og se, hvad vi kan finde ud af. Men jeg er vældig imponeret, og jeg tror, I også vil blive det her ekstremt flot Pinot Noir fra Bourgogne.
og et super spændende hus, og det bliver ekstremt spændende at følge. Der vil komme vid fra ham inden for et par år også, så han udbygger stille og roligt, men man bliver aldrig en kæmpe stor vinbonde, så det er små mængder, og det kan jeg godt lide. Så det var det for nu. Vi ses næste gang.